startede i forfra. Der hedder noget, der hedder en sokke, det hedder en sok. I dag der skal vi snakke om inderbeklædning til at have en under sin åndbar ved os. Og man kan også godt bruge det til at have en under skalbeklædning. Principperne er faktisk det samme. Det vi går ud fra i dag, det er, at Simon han skal ud og fisk, hvor det er rigtig, rigtig koldt. Og det vil sige, at han skal have tre lag på. Vi starter med det første lag, som vi lige vil gennemgå. Og der har man lidt forskellige valgmuligheder. Man kan selvfølgelig enten vælge sit beklædning i uld, som varmer mere, også fugttransporterende, men ikke lige så meget som eksempelvis syntetisk materiale, der transporterer fugt bedre, men måske ikke har de helt den samme isolerende effekt. Og det vi har gjort her, det er, at vi så har taget et blandingsmateriale, altså et sæt bestående af både uld og syntetiske fiber, så man får lidt af begge verdener her. Og en vigtig ting omkring det inderste lag, det er jo, at man ikke vælger noget i bomuld, hverken på overkroppen, på benene eller på fødderne, fordi bomuld det suger fugt, og når fugten fordamper for det, så sker der en automatisk nedkølingsproces. Og det vil man selvfølgelig for alt i verden omgå. Det var det første lag. Og så springer vi videre til lag nummer to. Her der har vi lag nummer to, og der har vi valgt et rigtig kraftigt sæt uldundertøj. Og det er simpelthen primært for de isolerende egenskaber, samtidig med, at fugten fra det inderste lag bliver transporteret ud til det her og væk fra kroppen, så det ikke køler. Sokkerne. Rigtig, rigtig tyk og vapset merinos uldsok. Igen med til at holde på luften og på varmen nede i sokken eller i vadestøvlen. Super behageligt. Næste gang, så bliver det lag nummer 3. Og her der har vi så det sidste lag. Der har vi valgt sådan en helt flisbib i et stykke. Og det er der også en grund til. Den ene del er jo selvfølgelig, når man bevæger sig rundt i det, så deler den ikke på midten. Det vil sige, så skal man ikke gå ret hele tiden, plus man får ikke så meget kold luft ind den vej, og flisdelen her er tyk og vapset, det vil sige, at den holder på luften, specielt når man får sine vaders på, så hvad det hedder, når vandet trykker udefra, så bliver luften ikke trykket op, og det er den her, hvad skal man sige, stillestående luft, du har inde i vadersene, det er dem, der er med til at isolere og sørge for, at man holder varmen. Man kan vælge at tage et par sokker til på, hvis man har behov for det. Et par gode handsker er selvfølgelig også vigtigt. En halse disse i det her tilfælde, der sker rigtig meget, hvad det hedder, varme, der forsvinder ud fra omkring halsen. Og det samme, en flot kvasthue, som man kan genkende Simon, når han er på kysten, og han ikke mister for meget varme op igennem hovedet. Det sidste, man kan sige, det er, at man behøver selvfølgelig ikke have alle de her lag på. Det er jo meget individuelt fra person til person. Så typisk så er det jo det andet lag, man springer over, hvis det endelig er, som man bruger første og tredje lag. Men hvis man virkelig har problemer med kulden, så er tre lag den eneste rigtige løsning, og der er ingen tvivl om, at man holder varmen, når man er ude at fiske, så har man det altså bare sjovere. God fornøjelse med det. Det jeg tænker, det var, at vi afslutter det med, at du står og kigger, og så gør lige sådan der, så du lige lægger dig ned. Så du lige lægger dig ned, så er vi også det på film.